og velkommen til den her video. Jeg har fået en pakke, og jeg tror det er fra Bjerings Design og Læder, men den rester så lidt, så jeg tænkte jeg ville åbne den mere. Okay, jeg skal bruge en saks til det her. Jeg fandt en saks. Nå. Det er i hvert fald... der står her værdien, det er 668. Wow. Shit. Oh my god, der er mange ting her. Okay, jeg vidste ikke, at jeg fik alt det her med. Seriøst, jeg vandt en giveaway med 2 pandebånd, og I aner ikke, hvor mange ting der er hernede. Det er virkelig også pakket godt ind. Så nogle her Lukkeroler nogen. Og nogle andre Lukkeroler nogen. Wow. Oh my god. Wow. Se lige, hvor flot det er. Det er sat sammen med et stikker lige nu. Wow, wow, wow. Wow. Wow, wow, wow. What? Ej, det kan jeg slet ikke forstå. Der er en, der har siddet og lavet det her, fordi jeg vandt en giveaway. Altså de her 2. Bjerings Design og Læder. Forresten, så synes jeg lige, I skulle like dem på Facebook. Er de ikke flotte? De er begge 2 størrelse fuld. Wow, I love it. Wow, wow, wow. Seriøst. Jeg havde slet ikke troet, at det her var så flot. Fordi at det ligner det ikke på billedet. Wow. Og det her er også bare meget, meget flottere, end jeg troede. Wow. Hvordan kan man gøre det her? Helt seriøst. Wow. Og så fik jeg endda et Lukkeroler med. Nå. Wow. De er virkelig, virkelig. Dem skal jeg så meget bruge. Meget snart. Fordi at... Ej, jeg bliver altså lige nødt til at gå og vise min mor dem.